Der er ingen tvivl om, det er bedre, for det går meget hurtigere. Ja, når man kun har grådig. Så skal vi ligesom suge der. Der. Ja. Er du slet ikke mæt? Hva? Det tror jeg ikke, du er. Nej. Ja, fortsæt. Det står på ud over det hele. Ja. Det skulle da nemt at fodre ham. Det var dit drikkekar. Det er sgu også for det. Jeg har simpelthen så mange sår på den her hånd. Hvad så, Buster? Så er der kun lige en lille slurk tilbage. Ja, undskyld. Så er der ikke mere. Skal vi gøre hovedet en gang? Er det det? Hvad? Det var en hård omgang. For resten. Bøvs. Jeg ved ikke, hvor mange gange han havde hænderne op i de. Lige ret. Det er et lille tår. Og det er han er lige så grådet, men det kan lade være. Hej, skater. Skal du have en lille shoes? Kan vi lave noget mere mad til dig? Jeg skal bare have. Er det buffet? Er det gratis? Giv mig resten. Så. Jeg kan ikke mere. Du tager munden og siger godnat. Sov godt. Nej, det er telefonen, det er du ikke.